Hvad så sammen og velkommen til en video. Det er ikke særlig tit, jeg sætter mig ned og optager en video, hvor der er at jeg snakker til jer. Øh, fordi normalt så er det et stream highlight, jeg laver. Men jeg tænkte, at jeg gør det sådan lidt Johnny stil hvor jeg bare laver en video, hvor jeg sidder og snakker. Øh, fortæller mine tanker omkring øh, noget. Og i dag skal vi snakke om blandt andet Call of Duty, det nye i hvert fald. Øh, fordi at jeg har lavet nogle videoer på den her kanal her, samt jeg har snakket om det på stream og spillet spillet på stream. Jeg kunne godt tænke mig at så lave sådan en video, hvor jeg bare snakker. Der kommer ikke til at være noget redigering. Det bliver bare mig, der sådan lidt kører igennem nogle af de ting, som jeg synes om spillet indtil videre. Fordi, øh, som I af jer ved, så blev jeg sendt til LA her for nogle, øh, jeg tror det er omkring to års tid siden. Hvor det var, at jeg fik lov til at spille det nye Call of Duty. Og det var før eller andre, det var i et stadie af spillet, hvor det var, at kun developers, de havde fået lov til at spille det. Og de har pillede ved det, som de syntes var rigtig og forkert ved spillet. Nu er beta weekend over. Øh, det næste, der kommer til at ske med Call of Duty, det er, at spillet udkommer. Hvis du har pre-order spillet, så, kommer, så får du lov til at spille kampagnen den 21. og 22. september. Den 28. Nej, ikke september, hvad jeg snakker om. 21. og 22. oktober. Og så den 28. oktober, der kan man spille spillet. Og så den 16. november, der kan man spille Warzone. Øh, så der kommer både kampagnen, der kommer multiplayer, der kommer Warzone. Multiplayer Warzone, der har jeg to vidt forskellige takes på, og jeg gik af øh, afsted, øh, og jeg tog afsted for LA med øh, blandede følelser omkring spillene. Og jeg kunne godt tænke mig at det lidt i den video her, fordi jeg har lavet en video tidligere, hvor jeg er lidt er kommet med nogle... Man kan sige, der jeg sad til selve ventet og kom med mine tanker, der jeg sad og spillede det, hvilket var en blanding af, at jeg ikke forstod spillet, og jeg fik tester i, og øh, det er noget helt andet i forhold til, hvad jeg plejer. Så der har man lidt, kan man sige, sin first-hand impressions, hvilket man sådan lidt jeg er blevet inviteret til at vente, så det går heller ikke, at jeg sidder og sviner og spillet til, når jeg sidder, og sidder der. Men jeg, jeg sviner nok spillet mere til af årsager, at jeg måske er lidt piss, frem for, at spillet måske er ingen. Øh, og det er ikke, fordi jeg prøver at lade damage control eller noget. Det er ikke, fordi jeg får noget at vide af Activision i forhold til det, jeg har sagt. Jeg synes bare, at øh, ret skal være ret, og man lige skal have nogle ting på plads. Fordi at øh, jeg var måske lidt mere grov ved spillet. end første antaget. Fordi at nu, øh, nu har der været en beta-weekend på Playstation. Det var der i sidste weekend. Der har, i lige dag, der var, der var, det, var det, eller i går faktisk var det, var det sidste dag, for man kunne spille... Jeg ved ikke, hvornår den video er, der kom ud. Men, men der, var det, der var det sidste weekend, man kunne spille, øh, spille beta Og det var eller, sådan, beta en på PC. man kunne spille på PlayStation det sidste weekend, og man kunne spille på den her øh, weekend, kunne man spille på PC og PlayStation og Xbox. Øh, og øh, når man har spillet det på PlayStation i sidste uge, så er der blevet lavet nogle rettelser frem til uge 2 her, hvor der var, at øh, PC for eksempel fik lov til at spille. Og det, jeg blev mærke i, og det, jeg ved ikke, om jeg kan få lov til at vise det på en video. Men nu har jeg taget klips øh, her fra en øh, video fra min stream. Og jeg har øh, noget her fra noget... Det her, det var her, hvor jeg spillede. Der står i går her på øh, vorden at det her det er fra i går af. Og jeg synes, det man lidt skal byde mærke i, og det ved jeg ikke, om det... Fordi, fordi når, ja, når jeg sidder og spiller det her hjemme på min egen PC, så føler jeg, at det er et helt andet det, jeg i USA. Om det er, fordi jeg spiller med på min eget setup i forhold til det, jeg havde derovre. Du ved, det der med, når man spiller på et setup, der, er ikke, der er ikke rigtig er ens eget, hvis du nu sidder på Netcafé, eller du skal spille på din kammerats computer, det føles ikke helt rigtigt, selvom det er det samme spiller, de samme settings, du egentlig spiller med. Og det er lidt samme følelse, jeg havde her. Det, her, det er det for stream af, og der står jeg og skyder med en M4, og jeg synes, at den her M4, den har jeg brugt. Det er det eneste, jeg har brugt, lige siden jeg begyndte at spille det her. Jeg har ikke rigtig lavet nogen classes. så jeg har bare kørt bare den der standard under hele betaen. og, øh, og spille med den og spray med den. Det føles meget anderledes. I forhold til der, jeg var til eventet her, fordi I kan se her. Jeg, jeg tror næsten, det er meget nemmere. Nu, Du er også, jeg ved ikke, om det er et andet setup, jeg laver. Jeg tror, jeg har lavet en anden klasse her. Okay, det kan go. også godt være, det er, fordi jeg havde et eller andet, hvor jeg fik Mega Ride Recoil eller, et eller andet. Men når jeg sidder og sprayer her, læg mærke til spray pattern. Øh, når jeg sprayer, øh, recoil kører ikke opad. Den kører sådan meget op til siden, sådan, mens sådan, er, er sådan lidt bøjet til siden. Jeg ved ikke, om I kan se det. Så I kan se, at den, den peger ikke sådan lige, og det er sådan lidt... Er rigtig meget recoil på. Øhm. Hvilket, og der er også rigtig meget, jeg ved, ikke, hvad, jeg ved ikke, hvad man kalder det, jeg tror, det er sådan noget muscle, muscle flash. Øh, det er det der, når du skyder at dit våben, så afgiver sådan en masse, sådan en, kan man sige, ild og sådan noget der, sådan en masse støj rundt omkring der, hvor du skyder. Hvilket gør det meget, meget svært at se, hvor hvordan man skyder henne, og det kan føles rigtig irriterende, fordi at du vil gerne kigge, hvor du skyder hen, og bare fokusere på at dræbe så det er lidt mærkeligt og nederen Og så føle, at, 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 det gør du slet ikke. Øh, fordi at, eller, at der sådan, det sådan bliver forhindret i, at, at et våben opfører sig mærkeligt. Og det er egentlig meget realistisk, at det gør det, og det gør det måske i Battlefield og sådan noget der. Men det har det ikke rigtig gjort sig til et Altså hvis du kigger på gameplay for Modern Warfare 3 for 8 år siden, 9 år siden. Det er over 10 år siden, sådan, tror jeg. Det er fandme lang tid siden. Kæft, man. Godt Call of Duty der med 3 Kæmpe Moab grind. Nej, men i hvert fald, så når man skudder af, altså våbnet, det bevæger sig næsten overhovedet ikke. Æ, og det var måske også lidt for urealistisk. Men, men, det er bare det, jeg synes, Cut har gjort så godt i forhold til mange andre skydespil, det er, at det er ikke et spil, du nyder at spille, fordi det er realistisk. Du nyder at spille det, fordi det er rigtig er sjovt. Æ, der er masser af andre spil, hvor det skal være realistisk, før det er fedt. Men Call of Duty, det er et skydespil. Æ, I den virkelige verden, der, der var en krig mange år. Call of Duty, der var den 10 minutter. Æ, så du ved, sådan, at, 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 at det skal bare ikke, det skal, det skal ikke være realistisk nødvendigvis. Uh, øh, Escape from og der har jeg også hørt, er det ikke det spil, hvor det, er sådan, det kan vare flere dage, eller sådan flere dage, du kunne grind flere dage på den samme server, raid-agtigt, for at få items sådan der. Det er, sådan, det er der nok nogen, der godt kan lide, at det virker også meget realistisk, men jeg synes, det er sådan, det, det er sådan, det kan min, intentionsbane, øh, min attention span ikke klare. Jeg skal have underholdning hele tiden, jeg skal have 10-15 minutters øh, godbidder i gang, ellers så, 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 falder jeg fra, så bliver jeg søvnig, og så bliver jeg ked af det. Så det gider ikke. Øh, så altså, i forhold til det jeg spillede i USA kontra det der lige har været her i weekenden med to ugers forskel. Jeg kan ikke om de det på min egen PC, eller fordi de virkelig har fikset nogle ting der bare gør at spillet øh, føles øh, mere rigtigt. Jeg synes smooth er blevet en tak bedre, altså det er bare mig der er blevet lidt mere vant til det. Jeg tror det er mig der er blevet mere vant til det. Øh, de har fikset rigtig meget i forhold til hvor meget, øh, sådan kan man sige visual støj og alt det der der kommer når man skyder. Øh, fordi det, det, det var der en patch note med, at, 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 at det her de fikset, øh, og ligesom sådan justeret lidt ned, fordi det var der ikke så mange, der var fan af, fordi det blev lidt for voldsomt, øh, og det er jo klart, det er en beta, man skal have feedback fra folk, og så høre man hvad man kan gøre bedre, det er også derfor alt det, jeg siger i den video, jamen hvis, hvis Activation og Infinity War, de tager alt det til sig, så er der ikke nogen problem, fordi så alt det, jeg har dårligt at sige om spillet, det fikser de, og så har du et godt spil, det er det, der er fedt ved at blive inviteret til sådan noget her, og få hørt, hvad der man har at sige, og de ligesom laver nogle, nogle, nogle prøveversioner af spillet, hvor folk de, hvor man er sådan lidt, I skal lige prøve det en gang. Det er ikke færdigt, det spil her. Fortæl os, hvad I synes, der er nice. Fortæl os, hvad I ikke du synes, der er nice. Så prøver vi at få det til at fungere, når spillet udkommer en måneds tid. Kan det nå at fikse det denne tid, det håber jeg. Øh, og og i den her video her omkring Warzone, den ender jeg faktisk med at tage ned, fordi at, øh, titlen, jeg, jeg, jeg styrer jo ikke den her kanal selv. Øh, det er min netter der tager clips fra min stream. Lære thumbnail og titel. Og der havde jeg ikke lige set, hvad jeg har lavet titler titel og thumbnail til den her. Jeg selv jeg lige ændret titlen en gang, fordi at... Jeg tror, at titlen var sådan noget hvorfor jeg ikke kan lide øh, det nye Warzone et eller andet. Eller hvorfor jeg hader det de nye Warzone. Det var sådan lige groft nok. Øh, jeg var ikke så begejstret, hvis I ser den video her. Jeg synes, I skal godt og se den, fordi det er, sådan lidt, det, det, er sjovt at få nogle first impressions især. Når det nye Warzone udkommer, og jeg så måske kommer til at spille det. Det regner jeg mig stærkt med at gøre. Når jeg kommer til at spille det, har vi måneds tid, to, tre stykker. Så det er bare sjovt at kigge tilbage på det her, hvor det er, vi har... man har et spil, der bare ikke ligner det samme, for de kommer til at ændre en masse, når de kommer til at lave det nye her. Øh, og når det kommer til at, ud, at blive udgivet, så vil alle sammen kan spille det. Men, men, i hvert fald, jeg spillede en beta her, og jeg spillede mod øh, NPC'er, jeg spillede mod streamer, jeg spillede mod folk, der var rigtig gode, jeg spillede mod øh, bots, fordi de ikke de skulle få nogen til, ikke se, der er, en, der er cut Next her. Det er fordi, det er en bot, jeg spiller med, øh, fordi de, de, skal bruge nogle tests op i serveren. De kan ikke fylde hele server op med bare spiller der var til eventet. Øh, der var en rigtig... Altså, gulakken for eksempel, det er der er rigtig mange øh, dele meninger om. Jeg snakker med nogle creators til eventet, der synes gulakken var mærkelig. Fordi det her med, at du skal enten dræbe en, øh, en, en, karakter, en NPC indgame, og så skal du have en nøgle for den, eller så skal du dræbe de to andre på det andet hold. Øh, og det er sådan noget med, at du kommer i gulag med en anden person, du egentlig ligger på hold med, så det kan være, at de ikke spiller sammen og sådan noget. Der. Det er, sådan, det virker lidt bøvlet, men jeg synes egentlig, at det fungerede fint nok. Øh, har aldrig været noget stort problem, og det er jo bare en ekstra chance, som mange Battle ikke tilbyder. Så at de har ændret så meget på gulakken, det synes jeg ikke er et problem. Det er bare et frisk pust. Øhm... Hvad kan man ellers lige sige en gang? Jo, der var det her med, og det håber jeg, de fik sig. Du kan ikke tage et våben op, når du er i gang med at reload. Det er faktisk også noget, de har fikset her i betaen. Øh, cancel reload, det kunne du ikke før. Hvis du er i gang med at reload, øh, så skulle du reload færdig. Du kunne ikke bare, hvis du skiftede våben og sådan noget der, det, det, det kunne du heller ikke få lov til. Øh, det ved jeg faktisk er der ikke, om du kan nu. Det, mener jeg godt, du kan, fordi det der med, at for eksempel sige, at du har 30 skud, du skyder 15, du reloader, du kan høre, der kommer en enemy rundt om hjørnet, men du har ikke tid til at reload. Så kan du hurtigt skifte våben frem og tilbage, og så har du de våben klar igen, gør der kun med 15 skud. <coughs> uh, og det er virkelig lidt urealistisk, men det der gør Call of Duty sjovt, det er, at man kan være lidt taktisk på den måde. Sådan noget der. Lidt, lidt måske, men I don't know, jeg synes, det virker fint. Uh, det mener at de har fikset, så du kan faktisk godt skifte våben nu, samt den, den stopper med reload, og så, har du, så, så begynder den ikke bare at reload igen. Uh, det mener at de har fikset, det kan jeg ikke lige huske. Men og, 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 det var i hvert fald det, sådan, der var rigtig de, de, der, de der små ting, der, der blev irriteret over sådan lidt. Hvorfor har de ændret på det her, når de, når de sådan har været på præcis... Ikke den måde her, at de 10 år. Men hvad med man noget, der fungerer, ikke? Øh, cancel reload. Kæmpe del af cut. Øh, det samme med slide cancel, det er det fjernet, men jeg synes egentlig, det fungerede fint nok. Jeg synes ikke, det var lige Der er stadig sliding med, og du kan stadig lave nogle plays, når du slider. Men jeg synes ikke, det er lige så OP, som det var i Modern Warfare, fordi der er det virkelig bare sådan... Slide, stop, skyd, bum. Altså, nu, nu er det sådan lidt mere, du ved. Du skal være lidt mere taktisk i forhold til, at Jamen, har du tænkt at slide, eller har du bare tænkt at løbe? Så. Men, øh, for at komme tilbage til det her gameplay her, det er, at øh, du kunne ikke samle våben op, når du var i gang med at reload. Og det blev jeg så sygt irriteret over. Jeg stod midt i en fight. Jeg vil prøve at samle nogle plader op. Jeg vil prøve at samle en nade op. Jeg prøver at samle et våben op, fordi jeg er i gang med at reload en shotgun. Det fatter jeg ikke. Det kunne jeg ikke få lov til at gøre nogen gange, når jeg løber bare rundt og råbte af mig selv. Jeg ved ikke, om der er et klip af det et eller andet sted her i videoen. For der er virkelig, hvor jeg bare er fuldstændig målter over, at jeg ikke kan samle det op, fordi sådan, altså... Er der her omkring? Uh... Lige se. Jeg synes, det, synes, det var så mærkeligt. Altså, det, det føles ikke som en Call of Duty i hvert fald. og ikke sådan, som det skal have, føles. Og det håber jeg, de ændrer på, at man godt kan samle et våben op, mens man reloader. Fordi det skal man altså kunne. Jeg ved ikke, om det er her omkring. Jeg løber rundt med en shotgun her, måske. Det jagter en. Ja, det er her. Prøv at se. Jeg skyder en der, ikke også? Jeg bliver så skudt på op fra. Jeg ved så ikke, hvem... Så, så jeg, den her shotgun her, den har ikke nogen skud i, så den vil rigtig gerne reload. Jeg havde ikke mulighed for at droppe våbnet. <laughs> det var jeg ikke så tilfreds over Og det elsker jo creators jo Folk der gerne vil være gode til at Så det er sådan, det er sådan det, det, man, man, Jeg kan godt forstå Fordi de ændrede det Men så alligevel ikke Fordi det er realistisk Men det er ikke sjovt Det er kort der, der er farspace Det er det der gør det sjovt Og at, at det der er Det skill -gap med at, jamen, at du er lidt hurtig At tage sig våben op Og sådan noget der Det synes jeg det er nice øh, Fordi det andet det er heller ikke så nu igen, at, at du, du kan heller ikke forstår, hvorfor du ikke kan samle våben. Du kan, ikke, du kan heller ikke samle backpacks op, du kan ikke samle plader op. Du skal reload dit våben, før du kan interagere med noget på jorden. Hvilket jeg synes, at det virker som om, de ikke har testet spillet. Uh, så det er noget, de skal fikse, helt klart. Movement også. Nu er der det her med våben engang. gang. Uh, jeg fandt aldrig ud af, hvordan man opgraderede våben, og hvordan metan var med det. Det finder man nok ud af. Vi havde ikke så lang tid til at spille det, så jeg har ikke lige så meget tid til at gå i dyb med det. Det er nok nogle andre YouTubers, der har gjort. Jeg var der mere for at prøve spillet og ligesom give mine tanker omkring det. Jeg gik ikke så meget i dybden, det burde jeg nok mere have gjort. Men, øh, men ja, jeg var der for at, at spillet og for at lave noget underholdning til Ja, Der var rigtig mange, der tog godt imod det. Jeg sad med 2.000 serier på den stream, hvilket var vanvittigt. Øh, jeg er rigtig glad for, at... Jeg vil, jeg vil rigtig gerne lave Call of Duty-indhold og sådan noget, der, ligesom der er mange YouTubers, der laver FIFA-indhold. Problemet er bare, at Call of Duty er ikke et spil i Danmark, som der bliver belønnet lige så meget som, som FIFA. Og det er nok fordi, der er rigtig mange børn, der er det mange unge drenge, der godt kan lide at spille fodbold, og dermed også godt kan lide at spille FIFA. Call of Duty, det er lidt anden snak. det samme med CSGO. Det er lidt svært at lave video om på dansk, og det samme med... Ja, fordi det er bare lidt en ældre målgruppe, der spiller CS og spiller COD, og, så ser de som regel videoer fra udlandet, fordi de forstår engelsk. Og det er der mange små knæde, der ikke gør, noget, når de spiller FIFA. så det er sådan set forståeligt nok, der er lidt mere et marked for det. Kan man være sur og bitter over det? Ja. Yeah. Hvad gør man så? Så skymer man det i stedet for, fordi det kan folk godt se med på, og der kan man sidde og hygge sig med og game det og sådan noget der. Øh, men ja, det skulle ikke lige mere at have at sige. Øh, jeg har i hvert fald sådan, at hvis de fikser de ting, som vi brokker os over til eventet, så føles Warzone 2.0 som et helt... Og Looting-systemet også derimod. Looting-systemet. Trash. Fuck det lort der. De skal sørge for, at ting er lige så nemme at se som i Warzone det nuværende. Man skal, der skal være samme looting-metoder, som der er i det nuværende. Det her med, at det bliver, øh, det bliver en tand langsommere gameplay, og en tand med bøvlet at skulle loot, og man skal være mere taktisk, når man looter. Det er bare ikke det, som der gjorde Warzone et sjovt. Det var, at det var, at du skulle tænke så lidt over looting. I h 1 for eksempel, og, og ja, jeg kan ikke huske på PG, men i Blackout og, og det, der kunne du lute på lidet løs, og lige pludselig så har du fuld inventory, så forstår du ikke, hvad fanden der skete, men det var, fordi du havde 500 skud til et våben, du ikke engang havde. Øhm, og det var noget. Og det var noget, man spillede med, og det var også meget langsomt at spille. Call of Duty, synes jeg, har charmen, fordi det bare går så stærkt. Og man kan lave nogle vilde plays, fordi det bare går hurtigt. Hurtigt til det, der kan du også godt få... Eller PUBG og sådan Du kan godt få fire mand. Det er bare ikke samme satisfying-metode, fordi der gør det, det ved at spille defensivt. Her kan du gøre det ved at bare lave hjernedød, hop rundt omkring og slide rundt og alt muligt. Der er virkelig nogen... Der skal virkelig være Wicked på en controller eller PC, for ligesom at, at lave det gode god place. Og, og ja... Det håber jeg lidt, at den energi, den vil transformere i Warzone 2.0, men, men, jeg har lidt udsigten til, at det bliver et, et, andet slags spil, det her. Derimod, så vil jeg sige, at hvis der er rigtig mange af jer, der synes, at Warzone 1 så spændende ud, og Call of Duty generelt lyder spændende, så synes jeg helt klart, at I skal give Warzone 2.0 en chance, fordi at jeg har prøvet at få en masse venner og streamers osv. til at spille Warzone 1, men problemet er lidt, at det er et spil, der er rigtig svært at komme i gang med som nybegynder. Det har de lidt fikset her i, fordi perks, som man skal grind i Warzone 1, det bliver fjernet i, i det her Warzone her. Der kommer ikke til at være classes på samme måde. Våben builds, det vil du kunne komme til at opgradere og lave in-game. Så det vil sige, det der, at du kan købe en classes og opgradere våben ude fra lobbyen. Men det bliver ikke lige så voldsomt, som der i Warzone 1. Hvilket gør, at hvis du er en helt ny person, der ind i Warzone 2, så har du god mulighed for at spille med. Det har du ikke nødvendigvis i Warzone 1, fordi du skal have de rigtige perks. Da, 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 da. Du skal dræbe en person, der har de rigtige våben, og så kan du samle dem op. Øhm så det bliver væsentligt nemmere at introducere folk for det her, tænker jeg, fordi du ved sådan, at hvis du dropper ind, og du kan finde ud af mechanics, og du kan finde ud af movement og alt det der, jamen, så er du rimelig godt med, fordi at i forhold til meta og sådan noget der, det er nok mere våben. Og der får man lige at vide, hey, du skal købe det her våben, eller finde det her våben på jorden, og så opgradere det, øh, frem for at det er et våben, du skal unlock, eller du skal klare challenges til og sådan noget der. Så på den måde, så har de gået den rigtige retning i Warzone 2.0, tror jeg. Jeg er ikke lige så meget fan til at starte med, men jeg kan mere se nu, hvor jeg har fået lov til at tænke lidt over det, så kan jeg mere se logikken i det uh, i forhold til nogle af de valg, jeg har lavet. Jeg tror ikke, jeg har så meget mere at sige, uh, hvis du synes, jeg skal lave mere indhold omkring Call of Duty, eller I synes, der er nogle andre ting, jeg skal snakke om at gå igennem, og sådan noget der, måske I vil gerne høre mine tanker omkring et andet spil et eller andet. Jeg synes faktisk, det er hyggeligt at lave sådan en video her, hvor jeg bare sidder og snakker, og lige kører igennem nogle, nogle videoer eller artikler. Uh, det skulle nemt nok for mig at lave sådan en video, hvor jeg lige optager en gang, uh, og så sidder og snakker direkte til jer i forhold til, når det er sådan en stream, fordi der er sådan lidt noget andet. Der har jeg en chat, der kører med, nogle gange, så mister man lidt fokus og der. Jo, jeg synes, den video har den fungeret fedt. Hvis I gør det, så må I gerne at smide et like på videoen, smide en kommentar med, hvad jeg skal snakke om i den næste. Og så håber jeg, vi ses. Kom ind på min stream. Jeg spiller mange spil. Jeg skal næsten til at spille FIFA nu her, fordi nu er der kommet nyt FIFA, der har fået købt det, der har brugt alt for mange penge på. Så det bliver spændende at se, om jeg kan finde ud af det. Det kan jeg nok ikke. Men i hvert fald, tak fordi du så med. Det var en fornøjelse at streame for jer. Åh, oh, stream for Okay, ja. Jeg jeg, jeg, jeg kan ikke finde ud af det YouTube her. Ved du, Johnny Gade, han har god til ikke. Jeg skal lige lære det igen. Okay? Vi ses. Hej.